Ja, men altså. Well done. Hvordan er det at sige farvel nu? Det er en fed måde at sige farvel på. Og, vi gjorde det på vores måde, så... Ja, det er jo en blandet fornyet følelse, fordi altså, vi er jo ikke så nær kede af det. Og som Jensen sagde, vi har jo ikke satset på finalen. Det kunne have været fedt, så... Ja. I fredags, der blev de stemt ud af X-Factor, men det har sådan set ikke gjort deres popularitet mindre. Vi er tilbage. Det er rigtig fedt at være tilbage. Og fansen er der stadig, og vi er utroligt taknemmelige med igen og igen og igen. Start lige musikken til kæde. Vi har arbejdet på vores single, der kom ud i dag. Og så har vi har faktisk været i skole 2 dage. Ja. Lavet nogle aftaler for noget af, hvad fanden der skal ske i fremtiden for fanden. I'm okay where we go. Mama, I want you at this time and at this spot. Fuck, det er sindssygt. Det er bare sindssygt at gå ud på scenen. Bare kigge, okay. Selvom der ikke er nogen mennesker. Det er bare for sindssygt det hele. Jeg ligger også på iTunes. Hvor ligger du med det nu? Ikke? Så kan I komme til. Udmand. Ja, udmand. Lykke med det. Gå lige ind og hør den. Ja. Jeg er lykkelig. Det er min største oplevelse i det her program ever. City Boys er ikke noget uden de her fans. Altså, det er dem, der bærer os. Præcis. Det er dem, som holder os oppe. Hvis vi ikke havde dem, så er der ikke noget boys. Så er der ikke noget boys. Eruption from the peak. Det bliver fucking wild. How we woke up at the beach. Sunshine on the boardwalk. Heating never used to be. Jeg vil bare stand by her og vente på mit film. Let's do it while we're young. Just because we're young. Der prøver at gå op, og vi skal ind. Så er det noget helt andet. Vi er de første, der skal på scenen. Er I klar? Sipping on the beach. I still see the city lights. Jeg passer på dem, det kan jeg sige mig godt stille. I er kommet for at blive. De er så godt imod os. De råbte og skreg op. Du så godt imod vores nye sang. De har ikke nogen stemmer i morgen i hvert fald. Hvor meget glæder jeg til at komme ud og spille for en masse mennesker nu? Så meget! We don't want nothing but the good. Altså, når vi går hjemmefra, så skal vi i hvert fald holde påskeferie. Hvor vi lige slapper helt dag. Fuldstændig. Og så efter påskeferien, så knokler vi på igen. Ja. Så hvem ved, hvad der kommer til at ske? Der kommer noget, men vi ved ikke. Helt endnu. Helt endnu. Men der kommer noget. Tusind tak for støtten gennem det hele. Keep it coming.